Naturvejlederen Jens Jensen er desværre blevet rullet ind i et hegn. Ja, du ligger lige ind til indgangsvæg. Jeg kan ikke komme op. Jo, det kan jeg faktisk godt. Skal vi væk? Nej, det kan du ikke. Det er faktisk. Ja, prøv at vi skal lige have vendt rigtigt. Er jeg stiv eller hvad? Det bliver jeg nødt til. Ja. Gør nu. Kom nu. Så prøv at holde det. Hvor er det godt. Det er, hvis han vælter, så er han færdig. Så får lige det der tråd i det ud. Lad kaffen, Jensen. Det var der vej. Skal jeg lige have dig ved rundt? Jensen! Du kan aldrig have mere. Er I klar? Ja, nu! Nu. Det går ikke. Jeg har været mega svimmel, mand. Sådan er det at være gæst her. Nemlig, sådan der. Og så fortsætter du, så går du bare fremad hele tiden. Går du hele tiden fremad. Nu hold mig i hånden. Sådan der. Nemlig sådan der. Så går du. Nemlig. Sådan der. Og fremad. Nå, så gør vi. Så løber vi. Nej. Rolig. Jeg troede først, det var en spøj. Vi skal stille ham op. Vi skal stille... der er en snegl på ham. Er du oppe og stå? Ja, der var en snegl på din arm. Hvor er det klart. Ej. Og så skal vi lukke ham ud. Han skal stå op. Så ikke vi skal lukke ham ud, eller hvad? Nej. Den ligger meget godt. Ligger med mig. Han er dum. Hvad mener du med det? Siger du, jeg er fed? Nemlig. Og nu ryger jeg i kaninen. Og nu er det i rosen. Jens, du ryger i rosen. Så kører det. Smager det sjovt? Ja. Det her, når jeg tager farten op. Du falder ud. Nej, jeg skal helt hen til Jensen. Det kommer du ikke. Nu kommer du ind i. Hold op, for jeg vil op til Jensen. Du er ligesom isvaffel. Du er ligesom Jeg isvaffel. vil op til Jensen. Kan du selv komme ud? Ja, nemt. Så er vi ikke rullet den start nok. Fra start. Så kan du bare lære at rulle den lidt strammere, ikke? Skal jeg have den strammere? Ja. Find Esben, i stedet for Find Holger. Den der. Kan du nå, Johan? Ja. Ja, så kommer du til at hænge i armene. Jamen, hvordan får jeg den ned igen? Du kommer til at hænge i armhulerne. Nej, jeg gør ikke. Kan du nå? Står du? Ja. Sådan der. Men far, jeg vil gerne have, I bærer mig ud. Så jeg prøver den. Nu skal vi lave strafsparkskonkurrencer, og det er målmand. Ja. Kunne det være sjovt? Ja, der skal bare stå en bag ved at holde mig sådan. Kom. Du skriger altså som en pige, Esben. Vi kan også Nej, læg ham på gylden. Og vi lille to. Jeg kan også styre Esben, og så kan du skyde. Ja, du holder Så er mig. vi fodbold. Det er sådan lidt. Ej. Kig lige ved siden af, mand. Hvad laver du?